Yes, et flot vejr, så jeg fik lyst til at cykle ned og handle. Selv flasker, det blev så Netto. Fordi flaskeautomaten Lidl virkede ikke. Så det blev 96 kroner. Så der var 30 kroner flasker. Så der var også nogle Kammerjunker 3 kroner pakken på datotilbud. Noget andet noget, så det røg med hjem. Og en pose Matador Mix også. Men altså ikke mere cola så. Det er for belastende for min ryg. Jeg skal slæbe flere hundrede kilo cola med hjem. 4 liter cola om dagen, det er 120 kilo om måneden. Så må jeg købe cola online engang næste år, når jeg har nogle flere penge. Så der er der billigt sådan noget mærkt rugbrød, 5,95. Det er Netto, der har det der, jeg godt kan lide. Der er så det rumpe flaskeautomat, det lugtede ikke så meget, det lugtede nogle gange lugtede helt vildt dårligt. Så man skal også have andet med, så jeg skal noget brød med. Hver gang, jeg ved ikke, hvornår jeg kan handle den anden gang, ja. Rundt min ryg. Tomater, sølvbrød. Og løberstøj. Og sådan noget sandkiks, 3 kroner, så. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det finder jeg med. Der er der også nogle kammerjunker. Kun 3 kroner. Der er faktisk 6 kroner. Så sådan noget med købt 2, de holder sig til næste år. Nu er der så helt til den 24.2.2024. Jeg købte kiks alligevel. Med Stormax. Der er kun 12% fedt i de her. Nok dem, man skal købe, koster 4,25, og dem er der så 20% fedt i de her. Det er lidt dem, jeg bedst kan lide. Der er sådan noget et eller andet der, en flaskepose. Skal pakke det der brød ned, men det gider vi altså ikke nu. Bare lige putte i brød på skab. Skal nogen noget, skal fryse og noget, det gider jeg ikke nu at stå og gøre. Flaskepose. Lav på start. Det er jo bare et kødskab, selvfølgelig. Og flæk. Så vi tager en af dem her. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, du finder ud af. Der står med Stormix 12 kroner. For 120 gram, så det er billigt. Kiks. Kammerjunker. Det kan man sagtens bruge som kiks. Jeg spiser den nu. Godt smager. Selv kiksagtigt.
Det er sådan ligesom en Nacos chips. Så er det ikke så godt. Så jeg bare har på seng. Jeg har set det der. Kontra 2 klokken halv 6. Hvis den kommer online, det er ikke sikkert. Så jeg har lavet masser af videoer, der ikke er fint nok. Kom i badet, ikke? Så det er ikke meget diæt det her, men jeg gjorde det så alligevel.